Tror du, ham den lækker kommer i aften? Hvis du er heldig. Kunne så godt knalde ham. Hvorfor går du så ikke bare ind og taler med ham? Jeg venter til, han kommer ind til mig. Så hvor bor du? Nørrebro. Tror du, det skal være derovre? Nej, det skal ikke. Han har sgu altid været sådan lidt akavet. Ja. Skal vi tage hjem til mig? Du kan bare tage hende med. Det ser ud som om hun hygger sig med min ven. Esther, du lovede, at vi kunne sove hos dig. Ej, kom nu, Elika. Selvom jeg skulle prøve at score ham. Kom nu. Ja, okay. Skal vi gøre noget sjovt? Hvad vil du lave? Skal jeg lege bogstavleje? Hvad går det ud på? Jeg har aldrig lavet bogstavleje før. Okay. Så Abel han henter Jørgen, ikke? Så tæller han. Så får Asta Jørgen. Egentlig her, så skal du sige alfabetet ind i dit hoved. Og så når Asta hun føler for det, så siger hun stop. Og så skal du sige det bogstav, du når til. Okay? Who said nights of sleep? Marilyn Monroe. Stop. Stop. Yes. Lad bare ordene forstumme, og skrig din lyd til mig. Strunge. Okay, start. Stop. P. For det hjælper alligevel ikke noget. Har ligget et ørneæg, når man er vokset op i en anden gård. Kan vi ikke gå? Hvad? Kan vi ikke gå? Hvem skal du med? Noah. Noah fra i går? Ja. Skal vi ikke gå?
Vi har ventet i virkelig lang tid. Hvor mødes vi senere? Kan jeg ikke bare tage med dem nu? Desværre, vi føler dig virkelig sure. Kan vi ikke bare mødes ved en vitter? Okay. Den utaknemmelige tøs, du har tydeligvis ingen forstået sig over for din situation. Åbn din dør. Åbn din dør. Åbn din dør! Du er ingenting uden mig. Kan du høre mig? Hør du det? Utaknemmelige tøs. Hey. Mener du det helt seriøst? Vi har talt om den her fest fucking længe. Det kan du ikke gøre imod mig. Hvem er du? Hvem er du? Nej. Hvem er du? Det ved jeg ikke, hvem er jeg. Du er den pige, der er tabt i rummet. Elika, som er ved at forsvinde altid og for evigt. Som fildurkappen vil en dag pludselig forsvinde. Elika. Men kunstige varme for sit smil. Den næsten klovnagtige, falske smil. Den slags, man ser på en filurkat. Den er for evigt forblivet tilbage. Som en ironisk rest. Hvem er du? Jeg er den pige, du ser et billede. Fra en fest eller begivenhedsrig aften i byen. Vil du snart forsvinde? Når du så ser billedet igen, så vil jeg ikke længere være der. Det kan jeg garantere dig. Du vil være slettet fra historien. På hver dag, der går, så jeg mig selv forsvinde. Blive mere og mere.
Så jeg kom bare for at sige undskyld. Hej.